Hej alle sammen. I dag dykker vi ned i et superspændende emne, opdrift. Uanset om du drømmer om at sejle på de 7 have, eller bare er nysgerrig på, hvorfor ting flyder, så er denne video lige noget for dig. Så hvad er opdrift egentlig? Jo, det er den kraft, der får ting til at stige op eller flyde i en væske ligesom vand. Forestil dig, at du holder en badebold under vandet. Du kan mærke et skub, der prøver at få den op igen, ikke? Det er opdrift i aktion. Nu kommer den lidt mere videnskabelige del. Når en genstand er i en væske, så presser væsken på genstanden med en kraft opad. Denne kraft er lige så stor som vægten af den væske, som genstanden skubber væk. Er I stadig med? Super! Lad os prøve at forklare det lidt mere. Hvis genstanden vejer mindre end den væske, den skubber væk, så flyder den. For eksempel flyder en båd, fordi den skubber en masse vand væk, selvom den er tung. Men hvis genstanden vejer mere end den væske, den skubber væk, så synker den. Tænk på en sten. Den er tung og skubber ikke meget vand væk, så den synker. Husk, at massefylde spiller en stor rolle her. Det er derfor, at ting som skibe af stål kan flyde. Deres form hjælper dem med at skubbe nok vand væk til at opveje deres vægt. Så næste gang du er i svømmehallen, kan du imponere dine venner med din nye viden om opdrift. Tak fordi I så med. Glem ikke at like og abonnere for mere spændende videnskab. Vi ses næste gang.